sidder og morer sig. Men nu er der lidt alvor fra mig. Der er ting i min verden, der skræmmer, og i dag har jeg brug for at dele det med dig. Hvorfor dør vores sol måske? Hvorfor får så mange børn af ADHD? Kan man dø af lidt PFAS i blodet? Og kan kvinder mon egentlig krænke en mand? Min hjerne tænker at forstå. Jeg tror jeg går lidt i sort. Det er så uoverskueligt med alle mine tanker. Men vent lidt og se, for der findes jo en løsning på det. Vi kan spørge ChatGPT. Ser mit barn voldelige videoer? Er jeg så grim, som jeg går og tror? Må jeg købe noget billigt fra Temu? Og kan skatten i Danmark mon blive for stor? Min hjerne tænker for stort. Jeg tror jeg går lidt i sort. Det er så uoverskueligt med alle mine tanker. Men vent lidt og se, for der findes jo en løsning for det. Vi kan spørge ChatGPT. Så hvis du tænker for stort og går din hjerne i sort, bliver det uoverskueligt med alle dine tanker. Så bare vent lidt og se, for der findes jo en løsning på det. Du skal bare spørge ChatGPT.